Jamen, I siger bare, når I er klar alle sammen. Og der er måske ikke mere ledig kapacitet. Så må du have af de andre. De er gået nu. Ja, men altså... Det går jo ud over din middagspause. Nå! Kan I ikke maile det over til jer? Hvis det er plads i kamera, så er det sgu lige godt jo. Ja, så er det fuldstændig underordnet. Er I klar? Så kører vi. Hold da kæft, mand. Der var langt med nu. Er du så færdig, mand? Og det kan de altså se Hirsals, det der. Det var helt vildt.